For at kunne vide, hvad der er intuitivt at sige på fransk, så skal man jo kende til kulturen og vide, hvad der egentlig er normalt at bruge i den kontekst. Jeg tror, der er mere af Frankrig i Danmark, som vi egentlig ikke lige går og tænker over umiddelbart. For eksempel så har vi ordet som cadeau, men vi har også som laissez-faire. På en eller anden måde, så har vi også taget kulturen til os. Jeg kan godt lide fransk sådan rent sprogligt set. For eksempel nasalerne, som man slet ikke har på dansk, hvor man skal både, der skal både luft ud af munden, men også næsen. Det minder slet ikke om dansk på nogen måder. Udtalen er flot og anderledes. Min passion på franskstudiet, det ligger nok primært i det at nørde sproget sådan mere teoretisk. Det giver nogle sproglige kompetencer. Det er sjovt at kunne et fremmedsprog. Det er sjovt at kommunikere på et sprog, som der faktisk ikke er så mange, der kan. Man føler sig en lille smule unik, når man sidder med en bog på fransk og læser.